Jeg hedder Anita. Jeg arbejder i international afdeling her i Dansk Byggeri, og det vi egentlig fokuserer på, det er, at vi skal sådan set være til for vores medlemmer. Vi skal gøre livet nemmere for vores medlemmer. Og i international afdeling, der laver vi noget, eller alt det, som har med eksport at gøre, og med arbejde i udlandet. Og vi arbejder med konkrete værktøjer. Vi laver vejledninger for Norge og for Sverige og for Tyskland. Og så arbejder vi med rammevilkår. Udover at vi laver de her vejledninger, så er det meningen, at virksomheder, altså vores medlemmer, altid kan ringe og spørge og sige, hvordan passer det på mig, hvordan passer det for min situation, min virksomhed, er det rigtigt, jeg skal alt det her.